For at bruge fjernskrivebord via browseren, skal man gå ind på adressen, der står her. Jeg lægger den ind sammen med YouTube-videoen, så man kan klikke direkte ind på siden. Herinde er der nogle felter, der skal udfyldes med de oplysninger, man har fra skolen. Og hvis det er Aalborg Handelsskole, så skal man gå ind på ahwts.ah.dk. Det skal man i feltet ud fra RDP-host. Nedenunder skal man indtage sit brugernavn, og derefter adgangskoden. Ud fra domæne skal man skrive NHS, og længere nede vælger jeg, at jeg vil have det vist i fullscreen, så jeg har hele skærmbilledet. Og tastaturet er selvfølgelig dansk. Når felterne er udfyldt med de rigtige oplysninger, trykker jeg på Connect, og så beder den så om at få tilladelse til at vise i fuldskærm, og ja, det vil jeg godt tillade. Så har jeg skolens fjernskrivebord via browseren direkte, og det virker også på en Mac i Safari, og det virker også på en iPad, selvom det er lidt svært at bruge musen på en iPad. Når man er færdig med sit arbejde på fjernskrivebordet, så kommer man ud af det ved at vælge start og logge af. Så vender man tilbage til det almindelige skrivebord.